Okay. Hej Ulrik. Hej Magnus. Du har været her på Nærum for at høre lidt om lineære funktioner. Det har jeg. Kan du fortælle mig, hvad A er? Ja, det kan jeg godt. Hvad bliver A defineret som? Det er hældningen Ja? i hældningen. Kan du vise det? Kan det godt, Magnus? Godt nok. Nu tegner du bare en linje. Bare tegn den helt. Sådan der. Så er Hvis man går en ud på x-aksen, ja, så tegner du et tal ned under den der lille trekant, du har tegnet. og et A her. Ja. Så A, det er, når man går ind ud på x-aksen, så går den A op. Ja. Godt nok. Hvad er B så? Det er skæringspunktet, det er der, hvor den starter. Ja. Det er godt. Det er også. Kan ikke filme mere, tror jeg.